Hej, jeg hedder Jakob Schørslund, og jeg er skoleleder på Kirke Hyllinge Skole. Jeg hedder Rikke Strange, og jeg er viceskoleleder her på Kirke Hyllinge Skole. Jeg hedder Ronny Hansen. Jeg er SFO-leder her på Kirke Hyllinge Skole. Vi har haft et rigtig godt samarbejde med Færdstartfonden. Og noget af det, som vi har fået ud af samarbejdet, det er det her fokus på, hvordan tryghed og tilknytningsadfærd, det hænger sammen med læring. Og her på Kirke Hyllinge Skole, der har vi valgt at sætte et meget stort fokus på fællesskaber. Så derfor så har vi valgt at indgå et samarbejde med Færstart, hvor hovedpunktet er tilknytning. Helt fundamentalt har det fået mig til at tænke på, hvor banalt og konkret man egentlig kan arbejde med børnegrupper med det afsæt, som Færstart har hjulpet med. En afstemthed om, hvor nemt og hvor lidt med særlig nysgerrighed og interesse for børnene, at vi får skabt nogle broer, derved noget tilknytning. Voksne, medarbejdere, personale, ledelser imellem børnene. Det bedste, vi har fået med fra samarbejdet med Færstart, det tror jeg handler om at arbejde med de stærke fællesskaber. At vi har fået nogle redskaber, som vi systematisk kan bruge, altså et fælles sprog. Og det kan vi mærke allerede nu har en stor effekt på vores fagprofessionelles arbejde med fællesskaberne. Noget af det, som jeg har været særlig glad for i forhold til det her forløb, det har været tredje modul, hvor der er helt specifikke sådan risikofaktorer, som man systematisk kan tale eller drøfte i teamet, en for en elev. Det synes jeg har givet os et stort billede af, hvad er det egentlig, vi går og bokser med. Og ikke kun et billede af, men også en fælles forståelse af, det er det. Noget af det bedste, jeg har fået med for det her Færdstartforløb på Kirke Hyllinge Skole, det er en repetering af noget, jeg vidste i forvejen for de knap 25 år siden, jeg gik på seminaret, hvor banalt og konkret intuitionspædagogikken kan påvirke os og hinanden i forhold til trivsel og læring, når vi er sammen som mennesker her på institutionen.